men jeg aner ikke en skid om spil sådan. Nej, heller ikke har. Lige nu har jeg picket en masse livs op. Jeg aner ikke, om jeg skal bruge det. Ja, det er også det eneste, jeg har gjort indtil videre. Det er seriøst lige at samle to livs op. Åh, hvad er det? Åh, shit, det er et monster. Hvad? Jeg kommer lige og kigger. Jeg kan se, jeg kan se dig. Næsehorn, mand. Jeg kan se dig. Har vi nogen våben? Ved jeg ikke, ja. Jo, det er jo det. Åh, wow, den skøjter rundt, dude. Den er jo klog, jo. Du, hvad gør jeg? Jeg ved det ikke. Jeg står bare og kigger, jeg har ikke noget våben. Okay. Jeg har mistet en del liv nu, synes jeg. Nå, men så lad os løbe. Lad os løbe i stedet. Samler lige nogle leaves op. Pas på, Janik, den er med! Oh my god, der er en Sino. Vi har noget. Vi har et eller andet våben i vores inventory, dude. Hvorhen? Jeg trykkede tab. Og så er der en, der hedder Sino Zapper. Nå, den skal flytte over til hands. Nice. Okay, så nu kan vi mest beskytte os selv. Åh, for satan! Tager du damage af det? Damage to fisket? Nå, Nå, det er... Ja, det var mig, der slog dig. Jeg skulle lige teste, jo. Prøv at se den der f***ing ting! Ej, hvor den klam, mand! Skal vi tjekke, om den er hostile? Ja, lad os lige prøve at zappe den slag. Ja, lige give den et lille bzzz. Nej. Ah, lorteting. Okay, hvad sker der? Shit! Der er to. Au! Hey, du dropte den! Come on! Yes! Du er Ah, tag den der alien carapace. Ej, lad os prøve at zappe den lorteting her. Fucking dø, idiot. Den løber! Den løber direkte den mod mig. Ej, den er hurtig, man. Hvem skal det forestille? Stabberino! Det ligner lidt en blåvale med ben. Jamen, hvis du ser den sådan under, så har den de der lange striber på dens hud. Og jeg synes, vi skal bygge et land her, og det er fandme en syg udsigt. Altså, det kan vi godt. Spørgsmålet er bare, hvor meget vi lige kan gøre det større, så når det kommer til stykket. Tror du, man kan bygge platform og sådan noget, sådan vi kan bygge ud i luften? Så er den der... Au! Pas på, den skyder en afsted, dude. Ja, og jeg har næsten ikke noget HP. Jeg er død. Nej! Jeg kan redde dig! Kan du respawn? Ja. Phew. Welcome back. Hey, hvad er det her? Er det noget farligt? Nej, den ser ikke så farlig ud. Versus fear. Kan jeg collect? Ja. Okay, dude, vi bygger på den bro her. Ja, det tænker jeg. Det er cool. Men hvad skal man starte med? Skal vi ikke lave sådan en conveyor belt hele vejen over, hvis vi ikke har det? Jo, men jeg tror ikke engang, vi kan starte med sådan noget. Jo, det kan vi vel godt. Jeg ved ikke, vi skal lige finde ud af, hvad skal vi bygge? Hvorfor skal vi bygge det? Conveyor pole. Jeg tror ikke, vi skal starte med at bygge en power pole. Jeg tror, jeg tager den her frem og trykker højre klik. Så vi skal have sådan en hop først, jo, hvor vi skulle. Ja. Okay, nu har vi lige to. Jeg fjerner min hop. Hold. Oh my god, det er der slet ikke plads til herude. Vi tager den lidt længere hernede, skal vi? Jo. Sådan der. Okay. Press here to configure biomass. Personal storage. Jeg lægger 5 minutter lige med ting. Kommer du ned fra luften, dude? Hva? Prøv at se op i luften. Hey, hvad f*** er det? Det er en Iron Man, der bare lige kommer. Alright. Og det var sgu da cool nok, hvad end det gør. Ja. Altså lige her til at starte med, skal jeg ikke placere den her lige hvor vi står? Nå, det kan jeg ikke. Hvad fanden bruger man en miner? Hold V inden, dude. V? Ja, jeg leder efter iron ore. Okay, jeg leder efter limestone, så. Okay. Den bibede, der er noget 300 meter væk, det løber jeg hen til. Ja, der er cirka 400 meter samme vej. Og jeg bliver nødt til at hoppe ned til der, hvor du er, fordi det er åbenbart dernede lige her. Åh, nu miner jeg bare en af gangen. Jeg prøver at sætte den. Der! Sådan! Jeg f***ing sat den! Nice. Oj, det ser sygt ud, at den sådan er i gang med at crafte sig selv. Godt, man ikke skal spise sådan et
Nej, det er lækkert nok. Altså, spise, det giver HP. Øj, ja, ja, ja. Den er godt i gang med at mine, dude. Hvordan miner du sådan? Du skal bare have den der portable miner der. Sæt den i dine hænder. Vi skal seriøst passe på, at vi ikke hopper ud over her, fordi det er... Ja, så dør vi, fall. Så dør det, vi. Det er free fall to death. Okay. Jeg lægger de der ting i nu. Sådan der. Åh! Launch pod? Wow, hvad er det for noget? Oj, den tager ud med de der materialer der. Shit. Det er det, der har gjort, at vi har fået nye recipes nu, at vi kan bygge noget mere. Nice. Det kan være, at vi er nogle miners for folk. Ja, det kunne da sagtens være. Ja, det er vel kunder, der har købt det lort der. Ja, lige præcis. Sygt nok. Og den er og væk så nu. Kan vi expand. Hold kæft, mand. Det var fedt. Så står der bare lige miner standard ved siden af os. Ja, det gør jeg også. Jeg har rigtig meget... Jeg har placeret... Altså fire miners herude, Ole. Nice. Det blev jeg lidt nødt til, fordi jeg tænker lidt, at iron den er mother. Det er vigtigt. Ja, de miner faktisk decently hurtigt, de her miners. Jamen, det er også det. Altså, før der brugte jeg været sådan 10 minutter på at skaffe halvdelen, det jeg har nu. Ja, jamen jeg har også propfyldt, jeg har fandme meget. Så spørgsmålet bare, om man måske kunne upgrade, så man kan craft lidt hurtigere, for det tager en lang tid om at lave iron ingots. Ja. Og så ellers, du ved, have nogle større portable miners. Måske er der nogen, man placerer, som ikke er portable. Oh shit! Oh, what the f***? Jeg tog noget damage af et eller andet lort der. Det er gas, tror jeg. Lige nu gik ind. Nu skal jeg lige tjekke. Kan man? Hey, hvad fanden er det? Nå, det er dig, der gerne vil bygge noget. Har du concrete med? Negativ. Ah, pis. Og så kunne vi kræfte med lige at bygge en ramp her. Der kan man glide. Du skal ikke glide ned der, så er der lang vej. Dude, det er cool. Og så? Okay, det her, det er en storage container, som man kan få et conveyor belt ind i. Så vi kan rykke alle årene herovre fra ind i den der storage container. Nice. Ah ja, jeg har til at bygge noget conveyor belt, hvis det er. Så jeg bare skal begynde. Så ryk det derop til. Men hvordan ved du, om det er den ene eller anden vej? Det stod der, da jeg satte den. Og der satte jeg den sådan, at det er ind den her vej. Det er bare mere, om man selv bestemmer. Der er en pil på vejen, den kommer ud. Så herover kommer den ud. Okay, så skal vi bare ligesom kan dreje lidt skarp måske. Det kan den. Og den kan dreje meget skarpt. Skal jeg bare sætte den direkte til? Ja. Shit! Oh yeah! Det er cool. Det er cool. Det er fantastisk. Ja, det ryger direkte i herovre. Og det er fedt, man. Det går fandme hurtigt, da. Sådan der, og så prøv at stille den lidt der, måske. Oj. Nej! Kan den ikke? Jeg har lige brug for... Jeg går lige ind og laver nogle flere platings. Lad mig se, hvis nu jeg laver conveyor belt, så vil jeg gerne have det til at gå ned. Sådan der. Oj, jeg tester lige. Ja, så læg nogle ores i. Det må være iron ores. Det var de forkerte, men... Så jeg gør det lige ordentligt, sorry. Jeg skulle da tage dem ud, jeg samler dem op her, Ole. Ja, godt nok. Ja, så der. Okay. Nu er det iron ores. Det er genialt. Det er genialt. Det er meget genialt. Okay, jeg tjekker. Ja, det ryger lige ind i. Men hvad så, når der kommer for meget? Nej, den laver den af nogenlunde samme rate. Okay, så kan vi jo lave et storage container ind til en ny... Nej, så kan vi lave den videre til noget, der laver noget nyt. Altså nogle materials, måske. Nå, ja, så de her iron ingots, de bliver lavet om til noget andet, eller hvad? Ja, så for eksempel, de bliver lavet om til kobber wires, hvis det var... hvis det var kobber. Ja. Jamen, hvis man kan det, jeg tror ikke, vi har tingene til det endnu. Det kan godt være, at vi skal have nogle af de der assemblers der, som kan lave ting for os. Ja, det tænker jeg, at vi snart skal have færdigt. Men jeg ved, om man kunne sådan sige, du må kun lige lave så meget her ad gangen, sådan at vi ikke lige pludselig sidder med 99.000 skruer. Hey, er du på vej tilbage nu? Ja. Vil du lige se, at det er sygt? Åh! Yeah! Shit!
Prøv lige at dyrke det her, okay. Så de kommer jo op fra vores overmine der, ikke? Ja. Laver det om til de der iron ingots der. Ja. Så ryger de iron ingots ind i den her for at splitte ud i tre. Som går ud til tre forskellige factories, der laver sheets i den ene, og så kommer der metal rods ud af de to andre, og så bliver den kørt ind i en storage igen her. Så alt det, der er crafted, det bliver lagt herinde i. Åh, det er jo for vildt. Nice, Janik. Godt arbejde. Ja, det er cool. Jeg er næsten ved dig. Nice. You see my production line. Ej, almost. Der er en af de der kæmpe fede idioter lige ved siden af dig. Oh my god, der er gang i minen, hva'? Ja, der er gang i rum. Heart was empty, the cupboard was bare. I said, Papa, what's the matter here? I'm waiting.